Velkommen her til Smester.dk. I dag der har vi et Spire-produkt på programmet. Som du kan se, så er det en helt normal måtte. Måtten her den benyttes, når du skal bygge en PC eller blot reparere den. Der følges 2 stik med, som du skal bruge. Den ene her, den sætter du fast på din computer, hvor du sætter den fast her i kabinettet. Den anden her, den kan du tage rundt om håndledet, hvilket hjælper dig, når du skal tage en del ud eller arbejde med computeren. For at du kan få statisk elektricitet, så fører du dem over de 2 holdere her, der sidder herovre. Og så er det simpelthen bare at komme i gang med at arbejde. Måtten her, den er lavet af gummi, hvilket sikrer dig og din dele mod at få ridser og selvfølgelig blive ødelagt. Ved at benytte de her 2 holdere, som jeg nævnte lige før, så sikrer du dig, at du får statisk elektricitet, når du arbejder med computeren, og det gør din dele heller ikke. Som vi alle sammen ved, så er RAM og motherboard meget skrøbelige, så de kan ikke tåle at få stød. Og så er det godt selvfølgelig, at vi har den her måtte, som vi kan arbejde fortroligt på. Måtten den er meget venlig, du skal blot rulle den ud og kan nemt rulles ind igen. Jeg har arbejdet lidt med den her for det sidste, og må sige, at den er meget venlig. Jeg kan lægge min dele på den, uden at der sker noget. Og jeg er normalt sådan en person, der passer rigtig godt på mine ting. Jeg vil nemlig ikke have ødelagt det, og det har den her måtte bevist. Når du skal pakke måtten sammen, så er det faktisk meget enkelt. Du tager blot de her 2 ud, som sikrer, at du får statisk elektricitet. Og så lad os bare lige hurtigt pakke dem væk i en pose eventuelt. Måtten her, den ruller du faktisk bare sammen. Og så bliver den til en lang pølse, som du kan se. Vupti, så er den faktisk pakket sammen. Når du vil have måtten med nogle steder hen, så er det bare lige at pakke den sammen og have sammen her i kassen. Og så tager vi ellers afsted. På vegne af Smester.dk, så vil jeg gerne takke Spire for at vise interesse i Smester.dk. Du kan se mere på spire-corp.com. Tak for den her gang.